Det er mørkt og overskyet udenfor, så jeg tænker simpelthen bare, at vi tager endnu et review af et produkt, og i dag bliver det simpelthen intet mindre end en Nintendo Switch. Oh, well, hello there! Den her Nintendo Switch er fra 2017, så det er en gammel model. Sjovt nok så købte jeg den faktisk i Østrig, da det var, jeg var på sæson som skiinstruktør. Men enough about that. Men en af problemerne, der var med denne her model, som det er, jeg lige nøjagtigt har, er, at den simpelthen kun kunne holde strøm i imellem 2,5 time og 6,5 time. Hvorimod alle modeller, du køber fra 2019 og op efter, har som minimum 4,5 time til 9 timer i sig. Så markant forskel i hvert fald, så der er ingen tvivl om, hvis det var, at du fik tilbudt en 2017 model, så lad være. I selve ladestationen, eller holderen til enheden, er der en lille forskel mellem OLED-versionen og så den version, jeg har her. Og det er simpelthen, du har en LAN-port tilgængelig, hvis det er, at du gerne vil spille med en kablet forbindelse. Hvilket er så meget mere stabil, og også en af grundene til, at man måske skulle vælge OLED-versionen over den her version. Det her, det er lidt uformelt, så lad os lige hoppe op på bordet. En af de store forskelle, der også er på den almindelige model, og det er ikke kun fordi den er fra 2017, det er også de nyere modeller. Men det er simpelthen, at der er kun 32 GB tilgængelig som almindelig storage plads. Hvorimod OLED-versionen har 64 GB tilgængelig. Men det betyder ikke det store, fordi du har faktisk mulighed for at kan indsætte et micro SD-kort med helt op til 2 TB med plads. Måden du gør det på den gamle model er, at du løfter op i benet hernede, og så har du micro SD-kort plads lige herinde under foden. Men hvis du undrer dig over, hvordan spillene kører på den ene og den anden model. Jeg har prøvet OLED-versionen hos en anden person, og jeg har også læst mig frem til, at der skulle ikke være nogen forskel whatsoever. Så det er ikke fordi, det er, at du køber OLED-versionen, og så lige pludselig kører spillet bedre. Det er ikke sådan, det fungerer. Det samme gælder egentlig også de her Joy-Cons, der du har på siderne, fordi de er også fuldkommen ens og har helt samme funktioner. Så du skal heller ikke forvente, at det er noget anderledes, bare fordi de ser anderledes ud. Det eneste, der jo selvfølgelig er forskel, er, at de har en anden farve på den nye model, hvor den kan være hvid. Men du kan vist også få den traditionelle rød og blå, så vidt jeg forstår. Hvis du godt kan lide at spille håndholdt version, så skal du være klar over, at opløsningen er 720p på den håndholdte version. Hvis der du docker den over i ladestationen, så bliver den så 1080p, og der er ingen forskel, om det er den her model, eller om det er OLED-modellen. Den store forskel, der egentlig er mellem den her model og så OLED-modellen, er jo egentlig meget, meget simpelt. Er, at OLED-modellen har en OLED-skærm, hvilket navnet indikerer, hvilket egentlig gør, at du har mere kontrast og belysning i skærmen. Den her kan godt gå hen og blive lidt mørk for nogle mennesker, men det vil du overhovedet ikke opleve med OLED-skærmen. Den massive forskel, der også er, at den her den har en forholdsvis stor ramme, hvorimod OLED-versionen har helt op imod 7 tommer mere tilgængelig hele vejen rundt. Hvilket vil sige, at du får grundlæggende mere skærm på den håndholdte version, men stadig kun 720p, desværre. En af de store forskelle der også er, at den nye OLED-version har bedre højtalere. Det er ikke noget, der generer mig super meget. Jeg synes, det lyder ganske fint sådan her. Også taget i betragtning af, at jeg bruger den næsten aldrig i selve ladestationen. Jeg bruger den næsten altid håndholdt, når jeg spiller. Og det har nok også meget at gøre med nostalgi for mig, forstået på den måde, at det er meget, fordi det er ligesom at genopleve min barndom. Og det er bare gode minder til den gode gamle Game Boy, og det er hovedsageligt derfor, jeg godt kan lide at spille håndholdt med den. Men jeg ved også, der er mange, der er super stor fan af at smide den op på en stor skærm, og så se det i fin og fornem version der. På OLED-versionen har du selvfølgelig også en helt anden kickstand. Fordi den her kickstand, der er på den gamle model, hvis der er du har intention om at skal stille den ned, og så tage Joy-Consene fra hinanden, det er absolut bare ikke det. Altså, den er virkelig, virkelig dårlig. Det må jeg nok ærligt indrømme. Den holder ikke særlig godt, og du kan ikke stille den nogen steder. Hvorimod, det stort set er hele bagpanelet, der klikker af, når du bruger OLED-versionen. Så massiv forskel der. Og så en af de sidste forskelle er, at den vejer en lille bitte smule mere OLED-versionen end den her. Ikke noget markant, men det gør den. Og når det er, vi snakker pris, så tror jeg, det mest generelle skel er omkring 700 kroner. Og der vil jeg simpelthen mene, at det ikke er det værd at købe den gamle model. Men jeg ved også godt, at 700 kroner for nogle mennesker er rigtig meget. Og hvis du alligevel har intention om at skulle putte den i ladestationen eller docken, om man vil, så kan det godt være, at den model simpelthen er bedre. Fordi det er ikke fordi, du får mere performance i OLED-versionen overhovedet.
som sagt. Så det er egentlig mest, hvis det er, du har intention om at skal stikke i det internetkabel i, at det er, den vil være en stor fordel. Men jeg synes personligt måske også, det er meget at smide 700 kroner efter et Ethernet-port. Så det må du afgøre. Men hovedsageligt, hvis det er, du har intention om at skal bruge den håndholdt til størstedelen, absolut vælge OLED-versionen. Hvis det er, du har intention om at dokke den, så vil jeg nok ikke anbefale den. Så spar de 700 kroner, og så køb den almindelige version. Lite-versionen vil jeg simpelthen ikke anbefale til nogen, fordi den simpelthen ikke har noget batterilevetid. Og LCD-skærmen, som der er både på den her og Lite-versionen, er bestemt ikke det samme som OLED-versionen overhovedet. Så Lite-versionen er virkelig bare, hvis du absolut ikke har intention om at skal bruge nogen penge. Men i sidste ende, så styrer du jo også selv. Men det tror jeg egentlig grundlæggende var alt, jeg havde at sige om de her Nintendo Switch-modeller. Hvis du synes godt om den her video, så smid lige en tommel op og abonner på min kanal lige hernede. Og så ses vi egentlig bare i den næste. I må have det godt. I'm out of here.